Jeg var ikke i midten, jo. Jeg var ikke inde. Nej. Advarsel, Pierre. Kom, kom, Kille. Kom. Så er det kongerne tilbage. Kom nu, kom nu. Hvad skal vi lære? Kom nu. Vi skal mere, kom nu. Ja, jeg selv. Fremragende lige. Sådan lige. Kom nu lige, kom nu, kom nu, kom nu! Jeg er den hårdeste, jeg siger. Stærk lige! Var det flot, det der lige? Kom bare! Var det flot lige? Stærk lige! Kom, kom, kom! Kom bare, alt hvad du kan! Kom nu, kom nu! Var det flot lige? Var det flot lige? 22 år, fantastisk lige! Det var det.